Har du den på Jeg vågner iPad'en? væk af hele lorten. Og det er mig, der vågner først. Karl, det kan også være, du skal have et lift hjem, eller hvad? Ølbong. Skal det være, jeg kan få min DVD også, hva'? Er den lavet af 2 liters flaske og en vandkande fra brusen? Ja, totalt fag. Det er 20 kroner! Timmer, han mangler også Kost 0 kroner. Det koster 20 kroner, den gjorde, mand! Der er lys på Sonny. Du skal, altså helt seriøst, Karl, det er pisse træls det der med... Ja, det er pisse dumt. Ja, det er dumt. Jamen, jeg siger det bare til dig nu, fordi det er pisse. Jeg ved det godt, men ikke det er så pisse dumt af mig. Og Karl, vi er indtil blevet enige. Hvis det ikke kommer i løbet af næste uge, så tager vi din cykel. Jeg hader dig. Hvad så? Har du nogensinde løst en kryds og tværs? De er pisse svære. Den er lige 15 minutter koge. Ja, det kender jeg ikke. Det er bare en rigtig apparat. Yes, så skruer den gå. Jeg kan lyde som en pingvin. Jeg kan lyde som en pingvin. Det kan også være, at du smækker den bare. Jeg kan lyde som en pingvin. Nej, det skal jo ikke køre. Du må ikke trække håndbremsen. Jeg kan lyde Det som skal jo en bare, du pingvin. skal gøre det på omdrejningen. Nej, det kan du ikke. Nej, det er Og det går så lige en hel film med det der. Jeg kan lyde som... Ja, så fortsætter den jo bare. Hvad vil du sige, inden jeg slukker? Ja, men nogle gange... Parentes. Parentes, Du mand. bare baghjul, bagenden.